Aldrig glemmer jeg, af Viggo Stuckenberg. Aldrig glemmer jeg den morgenstund, røde rose, da du stod udsprunget, lys og skær, som havde fra din bund dagen nylig sig mod himlen svunget, stod og lyste mig så sart i møde, som en nys udfoldet morgenryde. Eller, rose, vidste du besked? Havde hun, som dig i aftes bragte, åndet i dit kyske bæger ned, søde drømme, før hun mig dig rakte, at din natten over kunne sove i dit blomsterlejes dukalkove. Er det hendes lyse kærlighed, som ved gry er steget fra dit indre, at min stille stues morgenfred tyst med hendes hilsen kunne tindre? Rose, i din kalk sin sjæl hun sænket, den har dig i din fine rødme skænket.